Hej Jeppe, jeg kan se, at du står og ser lidt inspiration der. Jamen, jeg står lige og læser sensuelle stunder, ikke? Ja. Der er jo gode billeder, kan man sige. Ja, nu skal jeg passe på, at det ikke er billederne, der forfører dig. Det skulle jo gerne være maden. Ja, det er jo det, du siger. Ja. Og lad os snakke lidt om det. Ja. Mad og sensualitet. Ja. Det er du jo en bog om det. Så ja, altså. Flere faktisk. Det er nummer tre i en serie, den der. Men de er ved at være ældre dato, så hvis man skal ud og finde dem, så skal man på biblioteket eller måske en antikvarisk boghandel. Men det holder stadigvæk. Det holder stadigvæk. Ja. Emnet er stadigvæk relevant. Og særligt her sådan i vintertiden, der er det jo rart, at man sådan, måske nogle gange kan sætte lidt ekstra temperatur i parforholdet ved også at lave noget mad, der ligesom måske piger i. Og da jeg startede med det emne for mange år siden, så havde jeg ikke sådan spekuleret så meget på, altså hvad for noget mad, der var erotisk, eller om der var noget, der var særligt pigerne. Men efterhånden, som jeg lavede nogle bøger og blev spurgt om emnet, og så begyndte jeg at sætte mig lidt mere ind i det og undersøge, sådan, hvad der var af fødevarer, som ligesom blev betragtet som værende sådan mere pigerne eller på en anden måde. Okay. Og mange sådan sjove opdagelser, det var blandt andet for eksempel, at muskatnød, altså mus, der for eksempel får muskatnød, de parer sig altså 1000 gange mere end dem, der ikke får muskatnød. Okay. Så derfor så kan det være, at man skal overveje at putte mere muskatnød i sin mad. Og så mit absolutte yndlingskrydderi, det var det nu i øvrigt, før jeg egentlig læste om det, det er basilikum. Og det kan man jo finde i sådan nogle flotte potter i supermarkedet. Og bare sådan duften, altså det er jo meget, det dufter jo utrolig meget, ikke? Jo. Og der var det simpelthen, at man mente i nonneklosterne i Italien, at det var forbudt at putte basilikum i maden, fordi man mente, at det opstemte nonnerne. Og Okay. Altså, så det er jo også en iagttagelse, kan man sige, der ligesom borger for, at basilikum er noget særligt. Så lidt basilikum og lidt muskatnød ned i konens drink, så, ja, det kunne man for eksempel så går der 9 måneder, ja, så man før. Ja, det mener du? Lige før. Ja. Det er måske lige før, ja. Eller hvad? Skal der mere til? Ja, der skal mere til også, okay. Ikke? Altså, og kan man sige, at det forførende i maden er jo ikke bare, at der er nogle ingredienser i, det skal jo også tage sig godt ud. Altså en del af forførelsen ligger jo også ligesom i, at man både kan overraske lidt, altså lave noget, som man ikke kender. Altså man skal måske ikke lige lave kabinetter med stuede ærter og gulerødder, fordi det er en ret, vi kender. Fordi det overrasker ikke. Så derfor skal man overraske lidt, når man skal gøre maden lidt anderledes, og så handler det jo selvfølgelig også om at lave en stemning omkring maden. Jeg tror, min kone bliver overrasket bare det, at lave mad. Ja, det vil være nok. Jamen, der kan du se, så behøver du ikke så meget. Nej. Og sådan er vi jo på forskellige planer, kan man sige. Ja, det må man sige. Det må man sige. Så, men lad os prøve at kigge på det. Ja. Du starter med krydderihylden, ja, og det er jo fordi, du har fundet basilikum der. Ja, men altså, jeg vil sige, jeg havde i mange år, da jeg var ungkæl, kan man sige, og noget yngre, der, når jeg skal invitere piger på besøg, så sørger jeg altid for, at der er basilikum i maden. I hvert fald i 2 eller 3 arter. Okay. Bare sådan lige for at være på den sikre side. Men der skal andet til? Ja, der skal andet til. Ja. Okay. Hvad skal det så være? Vi har slet ikke fået en kog. Nej, vi har ikke fået en kog. Nej, ved du hvad? Det finder jeg lige. Nå, okay. Så kan du lige gå med Jonathan over. Ja. Per definition, så mener man jo også, at chili det er et forførende middel, fordi det jo piger vores blodomløb. Og det vil sige, at jeg sætter gang i blodomløbet. Og det er også rigtigt. Og derfor så er der mange, der godt kan lide at putte chili i maden, netop fordi, at det så lige pepper det hele lidt op. For en del år tilbage, der var en historie om en hundepensionsejer, altså i den lokale nordjyske avis, hundepensionsejer ude i Arden, der mente, hun opførte et nyt erotisk middel. Og det var nordjysk har aldrig været så bekendt i deres historie, så det var sådan mere, hun var hundeklipper, hundepension, hundeklip. Og så spørger journalisten selvfølgelig til, hvordan hun havde opdaget det her erotiske middel. Og det var så, fordi hun havde stået og lavet noget kødsovs til spaghetti til hendes mand, da han kom hjem. Og så havde hun puttet chili i, og så undervejs i madlavningen, så skulle hun lige ud og tisse. Og så hun kom til at tørre sig dernede med nogle fingre, hvor hun havde rørt noget chili. Og så varmede det, som hun sagde til journalisten. Og så var hun altså begyndt at lave chiliolie, man kunne smøre sig med. Nej, jeg vil ikke være med mere. Vi skal her næsten have lidt chili. Vi skal have chili i også. Ja. Chili basilikum. Ja, det varmer lidt, ikke? Det er også, hvis det er sådan en date, kan man sige, så det der med, at man får varmen af maden, ikke? Det gør også, ligesom hvis hun har en lidt for højhalset striktrøje på, så ryger den hurtigt af. Okay. Ej, der er altså varmt. Det er virkelig lunken, det her. Sikkert nogle tricks, vi...
Og så et andet sted i bladet, der er Jacob Olrik, der også giver den gas. Det bliver... Jeg tror, vi kommer til at skabe nye læsere om 9 måneder. Ja. Hvad skal der så til? Det er jo en meget... Det er meget let påklædt middag, du... Ja, men altså, vi har jo ikke sådan lige besluttet os for, hvad hovedemnet skal være. Nej, nej. Og altså, nu er du jo en mand, og derfor går vi ud fra, at det er en pige, du skal have... Ja. Skal forføre med maden, ikke? Jo. Og det skal vi selvfølgelig tænke lidt ind i det, at piger måske ikke helt lige så meget til store røde bøffer som mænd mere. Nej. Man skulle lige til at sige, at hvis nu det var en pige, der skulle forføre en mand, altså ja. Mig, der skal bare bacon til, så... Ja, så er for eksempel, frist. Ja. Altså, der vil langt de fleste piger, de vil jo friste med en stor bøf med konfritter og banæs, ikke? Jo, præcis. Og det er jo også derfor, der er en dag, der hedder bøf og blowjob dag. Ja, det er rigtigt. Jo, jo. Det er klart, altså hvis det er en pige, så vil jeg tænke meget mere sådan fisk, fjerkræ-agtigt noget. Okay. Men det er jo klart, at altså, alt efter hvor godt man kender hinanden, så er det jo godt ligesom at sondere terrænet. Fordi det er jo lidt træls at servere fisk, hvis man ikke er så pjattet med det. Men lad os nu lege, ja, det er jo meget, men lad os lege, det er en... Nu er jeg jo gift, så det ville være naturligt, hvis det havde været min kone, men da folk jo ikke kender hende helt. Hvis nu jeg skal... Lad os nu sige, at det er den første date, vi har. Det, det kender de fleste, eller kan huske tilbage på. Ja. Jeg ved altså ikke, hvad hun er til så. Nej. Altså så, vil jeg nok vælge den sikre. Ja. Og så vil det være med fjerkræ. Det er fjerkræ. Ja. Hvorfor er det mere sikkert? Jamen altså, det er sådan bare per definition, så piger er glade for fjerkræ, fordi det er magert og let, let fordøjeligt, kan man sige. Ikke? Okay. Så det er sådan den sikre, kan man sige, ikke? Det ville jeg vælge, hvis jeg var sådan lidt på bar råd. Okay. Jeg har aldrig oplevet nogen, der stod af på en kyllingret eller kalkun eller noget i den stil. Hvis det nu var fisk, fordi vi, selvom vi vælger fjerkræ, det synes jeg er fint, så lad os lige prøve at kigge på fisken derovre og sige, hvad er så, hvad er den erotiske fisk? Jamen, der er mange, alle fisk er på en eller anden måde erotiske, det kan man se på bare den måde, de glimser på. Du kan passe på, Dan Jørgensen, han lytter med. Ja. Men altså, man kan sige, altså, nu herovre, man har krabbeklør og muslinger og sådan noget, og det er noget, der jeg altså, synes er rigtig lækkert, sådan, også i forhold til det lidt forførende. Og det er fordi, at f.eks. sådan en gang dampe muslinger i en gryde, der kommer ind på bordet, altså det dufter og ser godt ud og sådan noget, og så er det noget, man sådan kan spise lidt med fingrene, ikke? Også ikke, man kan bruge muslingeskallerne til at sidde og spise suppen og sådan, ikke? Mm. Altså, og det der med, at man får fingrene med ned i maden og sådan noget, det er jo også lidt med til at gøre lidt mere, og det samme gælder sådan krabbekør, hvor man koger dem og åbner dem, og så kan man sidde sådan og grave kødet ud, ikke? Og samtidig så er det jo sådan noget, at vi mænd, vi kommer sådan i vores rette miljø, fordi vi bliver sådan lidt urmænd igen. Mm. Altså både det der med, at vi må spise med fingrene, men noget også sådan det der med, sådan ligesom at for eksempel sådan en krabbeklo, der skal slås for at åbnes og sådan noget. Vi kan slå hårdt på noget, ikke? Og ligesom, og sådan at få det til at åbne sig, ikke? Og sådan ligesom, at vi ligesom skaffer føde til pigen, ikke? Det er jo sådan fra vores urnatur, ikke? Jo. Og det er reelt set også det, pigen hun nok synes er lidt pikant og forførende, det der med, at vi ligesom viser vores maskulinitet, ikke? Når vi sover med en hammer eller en knivtang og bider dem der i stykker for at få det lækre krabbekød ud, ikke? Men det er lidt mere risky, fordi det er ikke alle, der er til det. Og altså, slet ikke muslinger, vel? Den er vel nej, den er nok, den er, altså krabbe, vil jeg nok sige, den vil gå mange gange, ikke? Der vil nok være nogle stykker, som ikke har prøvet det, men det er nok, altså det er jo lidt ligesom rejer, ikke sådan i smag og konsistens, og det er der mange, der godt kan lide, ikke? Okay. Muslingerne, den ved jeg, den er mange, der ikke, altså, den kan være lidt sværere, ikke? Okay. Personligt, så synes jeg også, nu er det jo årstid for det, der ligger noget torskerovn her, og det er måske ikke sådan, men der er jo noget forførende i torskerovn, fordi det er jo torskens æg, kan man sige, ikke? Så det der er, og det kan jo laves lækkert, hvis man er altså den slags, ikke? Men det kræver jo, at man kender hinanden så godt, at man ligesom har afprøvet lidt af grænserne. Men siger du dermed, at når man sidder og spiser torskeroven, så sker der noget inde i hjernen, hvor man tænker, nu sidder jeg og spiser torskeæg, og derfor sex? Nej, men det indeholder i hvert fald nogle ting, som er ret effektive. Det samme gælder sådan set østers, kan man sige, som er rigtig god for mandens libido, fordi at det indeholder nogle mineraler og nogle proteiner, som er rigtig godt for vores vitalitet i forhold til det seksuelle. Og det gælder også for torsken. Men altså, det er klart, at det tager jo alligevel 7-8 timer at fordøje et måltid, som man siger, at
at virkningen er jo ikke sådan en, der indtræder lige med det samme. Nej, nej. Kan man sige, måske. Med mindre det netop er sådan de der lidt mere hurtige ingredienser, netop krydderierne. Mm. Altså chili, en muskatnød, basilikum, det kunne være ingefær osv., som alle sammen kan man sige er noget, der virker her nu. Nå, men vi blev enige om, at fisk, det var, hvis vi kendte personen rigtig personen godt. Personen godt, og ved, at det var... ville gå i fald i smag, ikke? Jo, og så aftalte vi jo egentlig... Før aftalte vi kylling, ja. men det er jo også meget traditionelt. Altså, nu er vi virkelig traditionelle, så er vi ikke det? Jo, men det er jo fordi, vi er sådan lidt med livrem og sæler, ikke? Altså for at... For at jeg skulle kunne være med. Ja, for at vi ikke kender personen, vi skal lave mad til. Det er rigtigt. Vaner, ikke? Jo. Og der vil jeg så sige, hvis vi skal prøve at lave noget andet end kylling, ja, så vil jeg vælge sådan noget kalvekød. Okay, så er jeg lidt mere hjemme. Ja. Og jeg tænker sådan noget lidt saltimbocca-agtigt, for at gøre det sådan lidt mere... Lidt hvad? Saltimbocca. Det er sådan nogle tynde skiver af kalvekød, man sådan banker lidt ud og så ruller sammen. Nå. Det er sådan lidt italiensk, og det der med at sådan lige få lidt italiensk ind over det er i det erotiske. Altså, italienerne er jo Europas første elskere, kan man sige, ikke? Fordi de forstår at kortisere en kvinde, ikke? Jo. Både med deres sprog og deres maskulinitet, og de kan også lige bryde en sang, hvis det skulle være, ikke? Oh, solo mio. Det skal du også lade være med. Ja, det skal jeg. Det er nemlig rigtigt. Okay, kald. Dansk landkald her, for eksempel. Der er noget her, vi kunne bruge eventuelt. Vi prøver lige at kigge herovre. Bøffer af tykstegsfilet. Dansk kød, der er lidt kald. Her og måske bankekød. Og så siger du, man slår det ud. Venøstik, for eksempel. Det kunne måske godt bruges. Ja, altså så banker man det sådan lidt ud. Hvis ikke man har sådan en kødhammer derhjemme, så kan man bruge en kagerulle eller andet. Man lægger det lige ind i en plastikpose eller to lag film, sådan en skive, og så banker det lidt ekstra ud. Nå. Og så kan vi ligesom putte noget forskelligt fyld ind i, så kan vi gemme vores krydderier lidt af vejen ind i, altså vores basilikum og vores chili. Så hun ikke ser dig måske? Nej, ja, det er... Muskat er faktisk ganske fremragende. Så ja. Måde, nå, så, det er godt. Så passer det godt. Og du sagde jo, det var sådan noget Viagra, dit nærmeste, ikke? Jo. Ja. Det er naturens Viagra, kan man sige. Jeg skal lige bruge lidt fløde, tænker jeg. Nu er det jo, altså... Det er jo en særlig anledning, kan man sige, ikke? Og så er det ok at putte lidt fløde i, når det er en særlig anledning. Ja. Det vil nok ikke være sådan til hverdagsmaden, at man altid synes, at det er det rigtige. Men i og med, det er sådan et særarrangement, så må man bare putte lidt fløde i. Ja, og det reagerer hun ikke på negativt? Nej, bare det smager godt. Ja, okay. Og så behøver man ikke fortælle det. Nej. Altså, hvis det lykkes, så tæller man tid, så også. Så lang tid, at man kan undgå at komme ind på emnet, du mener ikke, at man skal sidde og kritisere ved, at så har jeg puttet masser af fløde i? Nej, det skal man ikke. Okay. Altså, hvis det bliver kredse omkring emnet, så kan man jo altid prøve at snakke om noget mælk. Ja, det er rigtigt. Det kan man jo. Ja, jeg bruger skummemælk og sojamælk. Ja. Til sådan en ret her, der traditionelt, så putter man lidt tørret skinke i, og der kan man jo altid... Altså, der findes jo rigtig mange typer af det, og jeg vil faktisk nu, fordi vi ligesom bevæger os lidt væk fra den traditionelle saltimbocca, så er jeg jo også lidt fri til at vælge, som jeg har lyst, og der kan man vælge noget italiensk, noget parmaskinke, noget spansk serranoskinke. Man kan også vælge sådan noget lumo, som er lidt mere krydret, og i og med, at vi rigtig gerne vil have lidt chili i, og sådan noget, kunne det være en ganske god mulighed, men der må så sige, at det kan måske godt blive lige stærkt nok, fordi der også på lumoen er lidt chili. Og derfor så vil jeg faktisk vælge sådan noget, som er brasaola, som er tørret okseinderlår, som er så saltet og tørret og skåret i helt tynde skiver. Og det kunne jeg forestille, altså det vil jeg gerne bruge her til, fordi at det er sådan lidt mere mild i smagen, i forhold til skinken, som også er lidt mere salt i smagen. Den er egentlig så salt, den her. Og derfor så kan den, synes jeg, den smager rigtig godt sammen med. Og så kan man jo altid, hvis man ellers ikke gider sætte sig lidt ind i det, det er også en god måde ligesom at storytelle omkring maden. Altså det er jo også en del af forførelsen af det der med, at man ligesom kan storytelle lidt, ikke? Inderlov. Okseinderlov, ikke? Altså, det er måden, det bliver sagt på, ikke? Jo, det er klart. Det er lidt ligesom kyllingbryst, og altså noget, altså
madbegreber er jo, kan være meget forførende i sig selv, ikke? Og det er så meget, tunge? Jo, nogen er, men jeg vil så sige, hvis man sådan ser, hvor mange madbegreber, der rigtig bliver brugt sådan i det forførende, ikke? Altså, du ved, at du kan have kirsebærmund, ikke? Og du kan have mandenøgne, ikke? Og du kan have korngyldent hår, ikke? Og, altså. Ja, det der er værre. Ja. Ja. Ja, præcis. De kan selv fortsætte derhjemme. Ja. Men når du går og leger på den her måde, som, som det jo virker for dig, det er jo, det er jo det, vi andre, eller jeg i hvert fald, ikke kan. Ja. Altså, hvad du ser på, når du siger kald, så der har vi jo ikke at gøre med en smag. Og der putter du så noget smag i. Ja, okay. Ja. Altså, som sagt, så de der tynde skiver der, dem banker man lidt ud, og så lægger man sådan en skive af det her brasavle, vi nu har valgt, og noget basilikum og lidt finhakket chili, og ruller dem ligesom sammen, og så stikker vi en pind igennem, og så starter man med, vender man eventuelt mel, og starter man på en pande, og så koger man ligesom panden af med noget, hvis det er sådan helt originalt, så enten noget madeira, som er sådan en hedvin, og så lidt fløde koger man panden af med, og så har man ligesom lavet saucen. Og ja, hvad man vil servere til, om det skal være traditionelle kartofler, eller brød, eller pasta, det kan jo også være en afvejning, kan man sige, men altså, hvis man sådan går i lidt i vagabunden bedene, så er pasta jo altid en god løsning, ikke? Jo. Selvom det ikke er helt kødboller, vi har lavet. Nej, det er det jo ikke, men det er sådan nogle... De kan da rulle. Det kan det da. Men så og kunne vi lige slå en smule. Er det bare helt almindelig spaghetti, du tænker på? Eller det hedder så pasta, når det skal være fint, eller hvad? Nu vil jeg bare lige se, hvad der var af friske sager her. Ej, jeg vil nok vælge, hvis til det her vil jeg ikke vælge lige de her produkter, så er vi nok nødt til at gå lige over og kigge på. Og der ligger måske også noget her. Ja. Det kunne jo være sådan noget som det her, ikke? Tak, det at tælle. Altså, der får man jo også sådan lidt lady at bakke rundt-agtigt, selvom det ikke er spaghetti, ikke? Jo. Men jeg synes dog, netop når det er sådan et forførende måltid, kan man sige, så bliver det lige sådan en ekstra oplevelse, at det er frisk. Og det er også forholdsvis nemt og hurtigt at koge. Og det skal man ikke stå og lave selv? Jo, hvis du kan. Det er der jo ja, tid. Okay. Ja. Så vil jeg da sige, så er det klart, at det vil da på forfør. Er det ikke sådan noget, man skal sige til hende? Altså, så? Vi har både inderlår, og der er bryster, og der er, jeg har lavet pastaen selv. Man skal nogle gange passe på det der med at blive taget i, altså den værste ting, man kan gøre i forførelsesøjemed, det er at blive taget i en løgn. Nå nej, men jeg ville jo så lave det. Det vil jeg ikke sige. Nej. Men altså, man kan sige... men der var nok nogen, der godt kunne fristes til at sige, at I selv havde lavet pastaen. Og så bare få den der skide pastamaskine op fra den nederste skuffe, ikke? Og så lige putte lidt mel, drøste mel på den, og så stille den over hjørnet. Og her er i øvrigt min helt snorlige pasta. Ja. Nej, okay. Jeg er med. Jeg er frisk. Ja. Og hvad har vi så? Så vi skal lige over kigge på muskaten. Vi skal have noget muskaten med. Ja. Skal vi lige have til vores sauce hertil. Og så skulle vi egentlig også lige over og se på sådan noget madeira-vin der. Så vi ligesom har de samme ingredienser. Muskatnød. Jo, det var her. Det er de helt herinde bagved, gennem væk, ikke? Tydeligvis. De er solgt altså. Ja, de er solgt, ja. Der står også kanel. Nå, det står der også. Det var kanel. Ja, så det er ikke solgt. Det var ikke den. Nej. Det er fordi, da vi har været jul. Ja, det er nok det. Altså. Muskatnød, ja. Det er svært, der var. Nå ja. Det er sådan nogle kugler her. Ja. Og man river dem simpelthen bare på et råkostjern. Ja. Og er jo sådan et krydderi, som man, altså i den her ret, der vil man bruge det her måske sådan lidt som peber. Mm-hmm. Altså på samme måde, som man bruger peber. Okay. Men man skal også have på, at man ikke bruger for meget af det, fordi det er også et markant krydderi. Ikke? Jo. Så, men det giver lidt god smag til saucen. Og der vil jeg så sige, at der er, altså det her med, altså de her ruller, de kommer på panden og steger dem. Og der kan man så hælde madeiraen på panden, og hvis man har altså, talent for det, så kan man få ild i det. Ah. Og det er altså, hvis man kan lave det over, mens pigen er til stede. Oh, ja. Det der med en mand, der styrer ilden. Der kan sætte ild til noget også. Ja. Ja. Det er ikke noget dårligt. Er vi virkelig så, altså at du taler jo om os som aber, ikke? Altså, ja, nej. Jo, du gør. Nej, men altså, når det kommer til det der,
så er vi jo dyriske. Ja. Og det... der er noget portvin der, kan jeg se. Ja. Og lige rundt dernede. Det er ikke den, du skal have med til den forføriske aften. Nej, der kan man, skal man lige sætte et klistermærke over i hvert fald. Ja. Ja. Men... Jamen altså, når det kommer til forførelsen, så er vi jo... så er vi jo dyriske på den måde, ikke? Altså, det er jo der, at vores urmentalitet kommer op i os, ikke? Og det er også det, der virker på pigen. Så du mener helt konkret, at hvis jeg viser, at jeg kan styre ild, ja. Og hvis jeg viser, at jeg kan, hvad var det mere? Altså vi skal ikke sige, slå et dyr ihjel, det er ikke sådan på den måde, men det er jo lidt derhen, ikke? Altså det med at slå krabben i stykker og, ja. Og sådan og... Skaffe maden, ikke? Og gøre den klar, tilberede den, ikke? Så viser du jo dit urinstinkt, ikke? Og det er jo det, pigen hun falder lidt for, ikke? Ja. Det er jo egentlig, når man ser på tv-kokke, så er det er jo for det meste mænd, faktisk. Ja, ja. Hvor man jo ellers hører, i hvert fald i feministiske debatter og sådan noget, at det er kvinden, der primært laver mad derhjemme. Ja. Altså, hvordan hænger det i virkeligheden sammen? Ja, det er jo ofte der, når der kommer børn ind i billedet, ikke? At moren hun overtager moderrollen, ikke? Og ligesom er hende, der står for madlavningen, ikke? Og så fortsætter det ligesom igennem livet, ikke? Og så bliver det måske far, der laver sovsen i weekenden, ikke? Eller går i køkkenet og drikker rødvin om lørdagen, når der skal noget oksekød på bordet. Ja, ja. Eller grillen. Eller grillen, ikke? Eller tænder op i Weberen, ikke? Når vi når til den tid af året, ikke? Så altså, jeg ved, at der er flere og flere fædre, der selvfølgelig laver mad i dag, ikke? Og det er også blevet mere populært, og det kan man også se, du ved, der er sådan på i reklamer for køkkener, ikke? Så er det også mænd, der står og reklamerer for køkkenerne i dag, ikke? Hvor for 10-15 år siden, så er det altid kvinder, ikke? Jo. Så det er manden, der ligesom har med til at have indflydelse på, hvad det er for et nyt køkken, vi skal have, ikke? Og vil gerne have sådan nogle remedier, nogle maskiner, som han kan mastre, ikke? Jo. I stedet for at slå dyret ihjel eller hugge krabben i stykker, ikke? Også, ikke? Så kan han vise sin urmenneskefærdighed ved at kunne styre nogle frække maskiner. Så det vil sige, at hvor vi før mødtes ude i Bauhaus, der har vi jo altid stået der, når vi skulle have en pause hjemmefra, ikke? Jo. Og stå og kigge på nye elskruetrækkere. Ja, ja. Så er det faktisk flyttet en lille smule ind i køkkenet nu. Ja, ja. Altså særligt sådan i de der nære specialværktøjer, ikke? Også, ikke? Og man kan jo se, at næsten alle reklamer for køkkener har et meget typisk grad af maskulinitet over sig, enten i forhold til et skab, hvor man kan have nogle helt særlige maskiner, eller et lille skab, hvor man kan have sin særlige gin tonic samling, eller vinkælder, så det har en helt klar maskulin vinkel i dag. Og det skal vi til at forstå? Det skal vi til at forstå, ikke? Ja. Ja, det er en del af det, som er, hvor vi kan vise vores maskulinitet, det er netop ved at kunne sige så... netop at kunne arbejde med nogle maskiner, der er helt specielt, ikke? Som også flytter ind i et hverdagskøkken, som egentlig kommer fra det fine restaurationskøkken, ikke? Men som i dag også flytter ind i folks private køkken. Okay. Og er sensuelt det her? I starten af alt, altså når det så lang tid det er nyt og sådan noget, ikke, så vil det jo have en anden form for overraskelse, piring over sig, ikke? Også, ikke? Og på den måde kan godt være, at vi ikke tænker det som noget sensuelt, men det har jo alligevel nogle elementer af det. Okay. Nå, det var Ja, det var den Madeira. Der Madeira-vin, vi skulle finde. Nu er jeg ikke så kendt i den her vinafdeling, så derfor så er jeg den der. Nå, herovre måske. Ja. Ja. Det er altid det værste element, det er altid, at man skal sætte pris på forførelsen. Ja. Hvad vil man ofre på det? Nå ja. Ja, ikke? Jo. Og der vil jeg så sige, at... Det er sådan noget, man aldrig snakker om, ikke? Ja, det snakker man nemlig aldrig om. Nej. Og her der kan man sige, at vi er oppe i 177, 89 og 99. Ja. Og jeg vil klart vælge den her til 99, fordi den skriver her, den er 5 år gammel, ikke? Ja. Og det kan du bruge i din storytelling, ikke? Når du står og flamberer og master ilden der, ikke? Du har sat lidt ild i det omkring, ikke? Og så vil sige, altså, og så kan du lige sådan hensling, indkaste bemærkningen. Det er en 5 års Madeira, jeg bruger. For 10 kroner. Ja, okay. 10 kroner ekstra i forhold til det der. Ja. Det er det, du mener. Ja. Ja. Okay.
Og hvorfor ikke den helt dyre, for at sige, nej, jeg opfatter dig ikke som billig tøs? Nej, men det tror jeg ikke, hun kan forholde sig til alligevel. 30 år? Altså, jamen, altså, men bare, altså så kunne man gå herop, der står også lidt herop. For eksempel den her, der er også en dejlig inden, men det er også en 5 år, så det er så 30 kroner mere. Ja. Men altså, i og med, at det skal på panden og flamberes og koges ind og laves til en sauce, så vil jeg sige, at der er ingen grund til, altså det er overkill. Det må heller ikke være ældre end hende jo. Nej, det kan man sige. Det vil også være sådan lidt fjollet en at sige sådan, at Madeiraen er jo lige så gammel som dig. Ja, okay. Den tror jeg ikke, den holder. Der er mange ting, man skal kunne. Ja. På samme tid jo. Det er jo multitasking. Ja, det er multitasking, vi skal både, og det er vi mænd jo normalt. Både lave mad og passe på, hvad vi siger. Ja. Det er virkelig to ting, jeg altså, ikke altså, man kan sige, der findes mange gode historier, som jeg har grinet af igennem livet og omkring det her emne. Ikke? Fordi netop fordi mine mænd jo ikke er så gode til at multitaske, at så er der jo nogle gange, vi så instruerer os selv en del, ikke? Sådan, som vi ligesom er forberedt. Og der mindes jeg tydeligt en journalist fra Jyllandsposten, der hedder Stig Olesen, som anmeldte min allerførste kogebog, som hed Forførende Vinkelmad for to. Og han beskrev så, altså han havde kigget bogen her, så skrev han så, at det mindede ham om en gang, hvor han havde inviteret en pige på besøg, og han havde forberedt sig og havde valgt tre retter fra Karolines køkken. Jeg tror, det var avocado med rejer, Karolines sorte gryde og hindbærmus til desserten. Ikke? Og det var for ham et voldsomt projekt, ikke? Men altså, han havde ligesom kastet sig ud i det. Ja. Og du ved, havde også lavet, altså dengang havde han jo ikke playlister, men altså han havde lavet gramofonpladerne klar. Og der skulle se italiensk grappa til kaffen, ikke, som var noget helt nyt dengang. Mm. Og sådan noget, ikke? Mm. Der skulle lyttes til Stan Getz med Stand Up by Starlight og sådan. Og så, altså det er det, min bog gik ud på, det var netop det der med, at man skulle overraske, maden skulle overraske og ligesom være noget ukendt på en eller anden måde, ikke? Altså, hvor man blev forført på den måde, ikke? Hvor det der så skete i hans oplæg der, det var jo netop, at kl. 6:30 så ringede på børn, ikke også, ikke? Og så snuser hun ind i entréen, ikke? Og så siger hun så, gud, er det Karolines sorte gryde? Og han nikkede jo forundret, ikke? Men det var det, der duftede af. Ikke? Og så siger hun så, er der Hasselbach kartofler til? Ikke? Og så siger han så, ja, det var der så. Og så, som hun skrev, så tog hun hans hånd og førte ham ind i soveværelse. Så siger hun så, det tager ingen skade af at småsimre lidt. Okay. Ja. Der var det i virkeligheden hende, der scorede jo, ikke? Ja, det kan man sige. Ja. Men det, der ligesom var elementet i det, det var, at maden blev lige pludselig sekundær, ikke? Fordi det var noget mad, hun kendte. Altså, maden havde hun oplevet før, og da hun godt vidste, at han ikke havde de store evner i køkken, så var det ikke noget, hun ligesom så frem til. Altså, og det var det, der var lidt problem med Karolines køkken for mange år tilbage, da det var et stort hit, at det blev ligesom, det tæppebumpet i Danmark med klassikere, ikke? Som vi fik serveret i tid og utid. Og jeg er vokset op med et had-kærlighedsforhold til det, der hedder tunmus for eksempel, ikke? Som vi stadigvæk optager rundt omkring en gang imellem. Ikke? Og det er jo netop sådan, hvor maden den bliver ligegyldig, fordi at den er gentaget så mange gange. Ikke? Ja, rejcocktail. Ja, det kan man sige, men rejcocktail har jo i et eller andet omfang sådan fornyet sig lidt, altså en gang imellem, ikke? Er der nogen, der har lavet nogle nye varianter eller versioner af det, ikke? Ja. Eller brugt nogle andre rejer, eller brugt jomfruhummer, et eller andet, altså du ved, hvor man ligesom pepper det op, ikke? Men det der med, at maden den ligesom altså gentages, det er ligesom det der laksefad, jeg nævnte for lidt siden, altså en de, jeg kendte for mange år tilbage, som altid lavede laks i ovnen, ikke? Når hun havde veninder på besøg, ikke? Altså der var jo ikke nogen, der blev overrasket over, at blev serveret, for de fik altid det samme, ikke? Der synes jeg sådan, min afdøde mormor, du ved, hun havde sådan, kunne jeg godt lide det koncept, hun havde sådan en bog liggende inde i sit skab, og hun skrev op, hvad hendes gæster havde fået, hvem der havde været til stede, og hvad de havde fået. Okay. Og det gjorde man altså for netop at sikre sig, at folk ikke fik det samme næste gang, de kom. Mm. Ikke? Så man havde inviteret næste gang, så gik man ind i bogen og kiggede sådan noget, hvad fik de gæster sidste gang, de var her? Altså, det tænker jeg da et eller andet sted, det var da egentlig ret interessant måde at gøre det på. Det gør vi jo slet ikke i dag. Nej. Så, men lige med at score nye piger hele tiden, så kan man jo bare lære en ret, ikke? Altså, og så lige holde dagbog over det, det bliver hun også glad for at høre. Ja, den tror jeg heller ikke, du skal helt ud med den. Der. Nej, der er flere ting, vi ikke må sige. Ja. Rigtig meget af det er jo og nu siger du selv det der med en 5 års sådan noget, ikke? Ja. Altså meget af det her område. Ja. Er jo altså også sådan noget, ikke? Jo, det er det. Hvor man... altså, det er jo en iscenesættelse. Ja. Ja. Og, det er der ikke mange kokke, der vil indrømme, men det er vel en stor del af det, ikke? Jo. Altså, min gamle kollega, Søren Gericke, beskrev i en kronik i Politiken for mange år tilbage,
altså det er 20 år siden eller sådan noget, at reelt set, når et par altså kom på en restaurant i weekenden fra lørdag aften og var taget det pæne tøj på og gjorde lidt ud af sig selv, at så var det jo reelt set et forspil. Altså, de kom jo for at få et forspil. Det var jo ikke sådan, altså, man kunne, altså han lavede sådan lidt sjov med det, og det blev humoristisk sådan på den måde, at de kunne rejse i døren og sige til tjeneren, ikke også? Ja, god aften, vi har bestilt bord til et forspil. Men altså, det sagde man jo ikke. Det var jo lidt usagt, ikke? Men det var jo reelt set det handlede om, ikke? Hvor man siger, at maden og indtagelse af maden og lidt vin og så videre var ligesom forspillet til en hyggelig weekendaften, ikke? Og sådan kritiserede Stig Olsen fra Jyllands-Posten lidt over, at det der med, at sensualiteten og seksualiteten, den var sådan lidt skjult. Og han lavede sådan en ret sjov kursering omkring emnet, netop med, at hvor sjovt det kunne være, hvis vi alle sammen fik blå næser, efter vi havde dyrket sex. Altså, så kunne han sådan i bussen på vej på arbejde og se, hvem der havde blå næser, ja. Eller når man mødte ind på arbejde, ikke, så kunne man se, hvem har blå næser og sådan noget, ikke? Altså, altså, fordi så ville seksualiteten ligesom blive mere synlig. Ja, ikke? Det ville den. Det ville den. Og det kunne være, at det kunne måske være meget befordrende. Det er godt for noget. Ja. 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 Til gengæld, så kan det være svært at komme hjem fra Jomfru Enegade med en blå næse, og så sige, det er fordi, jeg løber ind i en dør. Ja. Godt. Ja. Det her, det blev... Det blev retten. Det blev retten, vi forsøger at score med. Ja. Ja. Og det fører... Altså, man kan sige, der er en enkelt detalje, man kan putte ost ind i den her rulle også. Og det kan være lige fra mozzarella til noget lidt fastere ost. Men ost er jo sådan lidt ligesom fisk, og netop når vi er ude i noget, hvor vi ikke er helt sikre, der vil jeg nok undlade osten. Men hvis man på et tidspunkt får lyst til at kaste ud i det, så vil jeg sige sådan en skive frisk mozzarella ind i, som sådan ligesom smelter ud af den her rulle. Jeg ved ikke, om du kan forestille dig billedmæssigt, hvad er. Jo, det kan jeg godt. Ja. Og det der med konsistenserne er jo også en del af det forføreriske. Okay. Godt. Ja. Vi prøver. Ja. Jeg siger held og lykke. Tak skal du have.